Sådan tilføjer man et nyt spot til mediebiblioteket. Tryk Media. Vælg Add og Upload File. Find filen på din computer. Tryk Overfør og OK. Nu er spottet uploadet til dit mediebibliotek og klar til brug. Sådan sender man et nyt spot ud til alle bypyloner på én gang. Tryk Playlist. Vælg alle fælles spots. Add Media. Vælg Spot og tryk OK. Sæt eventuelt start- og slutdato. I listen kan du se, hvilke spots der kører og hvornår. Tryk Save, og du har sendt den aktuelle playliste til alle skærme. Sådan tilføjer man et spot til en enkelt by, så spottet kører imellem alle fælles spots. Tryk Playlist. Vælg by, hvor spot skal tilføjes. Add Media. Vælg spottet. Tryk OK. Tilføj eventuelt start- og slutdato. Tryk Save, og nu kører det ud på skærmene.